fremtiden. Ingen ved, hvad den bringer. Men tænker vi sig om i brugen af teknologi, kan det gå galt. Forestil dig en fremtid, hvor menneskene har udspillet deres rolle. Over byerne hænger der en tyk tåge af smog og liv. Det er noget, som hørt fortiden til. Som teknoantropologer er vi med til at forme en fremtid, hvor teknologi og mennesker kan leve og fungere i samspil med hinanden. For vi tror nemlig på, at ved at forandre teknologien, kan man også forandre samfundet.